De danske børneinstitutioner og skoler skal være for alle. Rummelighed og inklusion er grundlaget for at give alle en ordentlig uddannelse. Men når man åbner døren til mange danske børnehaver og skoler, kan man se stigende individualisering, mere uro og mindre tolerance. Når mange elever oven i købet bliver ført fra specialundervisning ind i normalklasserne, forstærker det uroen, og der kommer pres på solidariteten og fagligheden. Det vil vi ændre. 14% af eleverne i den danske folkeskole får specialundervisning, og det er omkring en tredjedel af det samlede ressourceforbrug til folkeskolen, der går til specialundervisning. Det børn ikke kan, altså i stedet for at snakke om hele tiden, hvad de ikke kan, så kunne man jo begynde at lære dem det. Vi skal ikke lukke døre for de unge allerede i grundskolen. Vi skal holde dem åbne, og det gør vi også ved at holde eleverne sammen og lade eleverne bruge klassefællesskaberne til at kunne hæve hinanden og lade hinanden følge med. Det er jo således i hvert fald i Danmark igennem de sidste 100 år, at vi har ment, at skolerne var en vigtig institution til at bryde det, vi kalder den negative sociale arv. Det vi kan se, det er, det er ikke lykkedes. Det er slet ikke lykkedes. De sociale forskelle er større, end de nogensinde har været. Og vi kan se det såvel i PISA-undersøgelser som andre steder, og vi kan også se senere ud på arbejdsmarkedet. Så her har vi tabt. Der er vi virkelig dårlige. Hvis man sætter nogle mennesker ind i et uddannelsessystem, som garanterer, at de bliver fiaskoer, så skaber man altså øjeblikkeligt, nærmest fra første dag, dårlige liv for dem. Så taber vi omkring et sted mellem en femtedel og en fjerdedel af en ungdomsovergang. Og det har vi slet ikke råd til, men aller værst, det er helt moralsk uacceptabelt. Center for Rummelighed samarbejder internationalt med inspirerende projekter. I Storbritannien har Creative Partnerships forbedret skolen for over 1 million børn i mere end 4.000 skoler. Hundredvis af kunstnere har inspireret elever og lærere til større engagement, og metoderne er grundigt dokumenteret gennem forskning. To change teachers, you have to do it in their classroom with their children. So why we put creative professionals into the classroom is so they model the behavior and teachers can see the impact on the children, and then they want that. Because if you've seen children who are working like this, then you have to come out going, I want that. That's how I want my classroom to be. The people we had the most support from and always most understood what we were talking about was the finance ministry. They completely understood this. I USA samarbejder vi med Camp Red, som bruger professionelle filmfolk til at skabe social forandring blandt udsatte børn. I thought, we have this amazing resource. We have these fantastic new cameras that have come out and are being used on all these high-end movies and TV product, everything under the sun. Would it be interesting to actually experiment with the idea of letting kids come into our studio, come into our world for a few weeks and just shoot these cameras the same way that a big movie set or a big TV show would shoot these cameras? So we didn't actually make any point of separation and say, well, we should really treat them like kids. We should dumb it all down and make it very, very simple. We said, okay, here it is, go shoot. And don't be afraid to make mistakes. Don't be afraid to break the rules. Let the kids be in charge and the staff is there to assist and help them. The kids themselves aren't thinking about technology barriers. They're just thinking about it as a creative tool to tell a story. They weren't burdened by any of the technology. They completely embraced the technology. They didn't find it a restricting factor in the least. It was an enabling factor, allowing them to take risks and make mistakes and fail their way to success without any concern that that's a mistake. It didn't matter. And in that process, they made very few mistakes. So when you take away the perceived barriers, you realize actually there are no barriers. Kids can do anything. Center for Rummelighed udvikler nye metoder og materialer. Vi producerer blandt andet dokumentarfilm til debat og oplysning. Vi viser mobningens store personlige konsekvenser, og vi hjælper eleverne til sammen at bekæmpe mobning. Jeg har beskæftiget mig med mobning som fagperson i 11 år. Og jeg har i forgår siddet og læst en 50-60 skolestile om mobning, skrevet af børn mellem 13 og 15 år. Og det berørte mig dybt. Altså det her emne, man, det er umuligt at få elefanthud, næsten uanset hvor mange år man har beskæftiget sig med det. Og der læste jeg blandt andet en beretning fra en dreng, der fortæller om lysten til at dø.
Det kan godt være, at de ikke har gjort det, men jeg vil sige, som voksen i det her samfund, jeg synes, det er alvorligt at have børn, der tænker på at dø. Jamen, det er ikke noget, jeg fortæller for børn i mange igen, men altså, jeg stod i 2 år i træk i 7. og 8. klasse. I hvert fald i 7. specielt, kan jeg huske det. Og der var der faktisk ikke, og jeg ved, det lyder overdrevet, men der var ikke en dag, hvor jeg ikke gik hjem og ikke lige sad med den spejderdolk, jeg havde fået, da jeg var yngre, og lige overvejede, om man bare lige skulle gøre det forbi. På Bordings Friskole har vi interveneret med rollespil og klassesamtaler for at støtte eleverne i at kunne udvikle sig frit. Det kunne vi også altså sådan lave en situation, ligesom hvor vi aftaler et 12-frikvarter, og så er der en, der bliver holdt udenfor. Pigerne finder på idéer til at spille en velkendt situation. Den store gruppe aftaler at lege sammen, men der er en pige, som ikke er så velkommen blandt dem. Jeg tænkte, skal vi ikke med i Kongens Have? Okay, lad os lige prøve at tage den lille bitte bid igen. Bare lige hurtigt. Hvis du kommer ind igen, og hvis du, Philippe, tænker dig som dronning, så er det noget med hej. Hej. Er vi ikke med i Kongens Have lige efter skole? Jo, så er jeg hjemme hos dig. Altså, vi skal bare i Kongens Have. Må jeg ikke komme med? Vi har kun 5 klipper i 10, og så... Så ringer alligevel lige om lidt. Altså, jeg blev på et tidspunkt opfattet som den voldelige herinde i klassen, ikke? Og det har jeg faktisk været rigtig ked af at være, fordi det føler jeg har fået andre syn på mig til at være sådan lidt, hun slår fra sig, hun kan godt klare sig selv og sådan noget, og det har jeg egentlig ikke haft lyst til at være, og har svært ved at ændre det, og det er fordi man ikke rigtig kan blive sådan accepteret. Altså sådan, man får det jo også bedre, hvis de andre i klassen har det godt. Så altså, hvis man kigger, så kan man jo... Så kan det være, at der er en, der har det dårligt, så kan man prøve at hjælpe dem, og så har man lige pludselig en helt god ven, ikke? Center for Rummelighed arbejder med trivsel og faglighed. På Enghavegård Skole hjælper vi en 8. klasses årgang med at skabe bedre og dybere relationer. Vi hjælper eleverne med at træne deres venskaber gennem filmproduktion og interviewtræning. Det giver dem kompetencer, færdigheder og social tryghed. Jeg er helt sikker i min tro her, fordi i forhold til den traditionelle fagligt bundne undervisning, så sker der jo det, at når du kommer ud med det, du kommer ud med her, og når vi lader eleverne arbejde sammen på den her måde, så sker der noget andet læring, og det der blandt andet sker, det er den der oprettelse af et fællesskab. Og hvis man først har fået oprettet det der klassefællesskab, hvor rummeligheden og forståelsen for hinanden og de positioner, man har i forhold til hinanden er, og hvis eleverne kender deres rolle og ved, hvor de kan sætte sig selv ind, og at man er positivt nysgerrig på hinanden og sådan noget, så tror jeg, at det er meget nemmere at lave faglig undervisning, uanset hvordan man så gør det. Altså, det kommer til at give et enormt råderum. Det kan være en udfordring eller en styrke, når mennesker med mange forskellige kulturelle baggrunde skal arbejde sammen. Center for Rummelighed sætter fokus på identitet og kultur. Målet er at gøre diversitet til en styrke. Danny, du må ikke tage penslerne. Ja, du må sige til. Ja. Men du må ikke tage dem. Jeg siger det til Sten til dig. Du siger nej, fordi jeg tog den fra dig, fordi du ikke måtte. Jo, jeg må. Jeg spørger dig. Jeg siger det. Ja, men Danny, ved du hvad faktisk? Jeg ved godt, du ikke kan forstå helt reglerne. Det er fordi, vi snakker dansk. Næsten alle, ikke? Og så er det fordi, man ikke må røre panserne. Ideen om danskhed etableres tidligt. Når selv børnehavebørn siger, at vi taler dansk her, så bliver forskellen på os og dem meget tydelig. Hvis man ikke taler dansk her, så opfører man sig altså ikke rigtigt. Men Danny, hvis du godt vidste, at man ikke må tage pæsterne, hvorfor gjorde du det så? Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg ikke. Personalet har ikke mulighed for at se alt. Udskilling kan ske i det skjulte. Men eksklusion sker aldrig i et tomrum, og vi kan modvirke eksklusion. Arkitektur og indretning kan hæmme eller støtte læring og rummelighed. Alt for ofte bygger man nyt eller bygger om, uden at have klare pædagogiske mål og retning. Sammen med arkitekter, forskere og personale skaber vi et bedre samspil mellem rum og rummelighed. Vi skal simpelthen vende om på den måde, vi ser skolen på. Vi skal ikke få tilpasset de unge mennesker til skolen og fortsætte ud af sporet. Vi skal godt nok gøre dem dygtige, de skal have mere af det og mere af det og mere af det, så de bliver bedre til matematik, så de kan løse sinus og cosinus og hvad det nu ellers sidder. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvordan giver vi dem lyst til at være her.
Og når det er gjort, når vi har dem inden for døren, når vi har dem her, når de har lyst til at være her, når de føler, at de kan være sig selv bekendt, så skal vi selvfølgelig være ambitiøse, og vi skal stille krav, og de skal lære noget. Men vi bliver nødt til at møde dem på en anden måde, tror jeg, end vi har gjort generelt i skolesystemet. Jeg tror, man kan nå rigtig, rigtig langt, hvis arkitekturen og det lærersamarbejde, der foregår i arkitekturen, hænger sammen og fungerer, og at man har nogle fælles visioner for, hvordan de rum skal bruges. Og hvordan stiller de nye fysiske rammer læreren? Det stiller læreren enormt sårbart, og det stiller skolen sårbart, fordi de står ligesom, at man skal opfinde den dybe tallerken på de enkelte skoler. Og så skal jeg lige fortælle jer lidt, hvad det her er. Den hems, den er fra det her reg og hen til indevægen. Og så er der en bro, og det er derfor, at vi har sat to reg for, hvor vi har nu glædet det slamme i løbet af weekenden. Målet er at inspirere lærerne især, men jo selvfølgelig også børnene til og eleverne til at tænke læring på nye måder. Eleverne til at få rum og plads, fleksibilitet til at lære på de måder, som falder dem for. Og lærerne til at tænke ud af boksen eller ud af klasselokalet og kan man sige, give eleverne fri på nogle måder, kunne man måske sige. Fordi det er jo også det, der sker med de klasserum, der er nu. De er bundet. Både lærere og elever er nogle særlige rammer. Så det, der ligger lige for at gøre, den måde, der ligger lige for at undervise, er jo lærerne, du ser til eleverne. Det er det, der virker, og det er det, man har, når man kommer ind af klasselokalet. Så hvis man skal gøre noget andet, så skal man til at ud og finde det. Skal man til at booke det på intra, så skal man til at rykke det hele rundt, og så er de første 20 minutter gået. Ikke? Her skal vi gerne have noget, hvor man kan, som er lige til at gå til, og der er mulighed for at gøre noget andet. Det, som jeg oplever rundt om i landet i kommunen, det er, at den enkelte skole står hver gang med opgaven med at opfinde, ja, hvad så nu? Lige præcis. Vi har været hos arkitekter enormt behov for, at der er meget mere skarphed fra brugerne, fra lærerne, fra først og fremmest fra lærerne, altså, og meget mere viden om, hvordan er det, man gør det her? Hvordan understøtter man de forskellige intelligenser osv.? Vi har haft en arkitekt og en forsker med, som har gjort rigtig meget for, at vi bliver ved med at holde fokus på, hvad er det, vi vil med det her rum, hvilke funktioner vil vi have, hvilket miljø vil vi skabe. Det, vi har gjort os umage med, er at holde fokus på den her særlige målgruppe og på læring, pædagogik omkring og sådan fællesskab, hvordan bevæger man sig, hvordan er man sammen som unge mennesker, hvordan lærer man. Og forskellige unge mennesker, for unge mennesker har også forskellige behov, hvordan kan forskellige unge mennesker forskellige steder i det samme store rammer gøre de her være til stede og lære. Det, som jeg tror er rigtig væsentligt, det er, og fantastisk jo er, at man har opdaget, at man lærer bedre, når man har det godt, og når man føler sig tryg, og når man har selvtid, og man har mulighed for at finde hjem. Vi bygger på forskning og skaber resultater gennem kreativitet. Vi tror på, at alle skal med.